jeg vil gerne kunne leve autentisk på linje med alle andre, uden at skulle retfærdiggøre min eksistens. At jeg vil gerne kunne blive mødt som enhver anden person, som mit autentiske jeg. Jeg vil gerne kunne gå ud i verden og have, at andre folk de ser mig som den jeg er, og ikke en eller anden forældet version af mig, som verden gerne vil have jeg er. Det, at jeg kan gå ud på lige fod som alle andre, og bare blive mødt som den jeg er super, super vigtigt for min trivsel som person, og for alle transkønnede personers trivsel som mennesker. Det var svært ikke at have dokumenter, der kunne vise sådan en version af mig, som jeg kunne se mig selv i. Også fordi, når jeg skulle i kontakt med det offentlige, med nogen, der var i forbindelse med min stat, så var jeg nødt til at konstant at forklare og nærmest retfærdiggøre min eksistens som den jeg var. Så nu hvor jeg har de dokumenter, jeg skal bruge, og bare står som mand i dokumenterne, så behøver jeg ikke at gå igennem den samtale hele tiden, hver eneste gang jeg er i kontakt med det offentlige. De ser, okay, det her det er en mand, og jeg bliver mødt som den jeg er, på linje med alle andre, uden at jeg skal retfærdiggøre min eksistens. Her i Danmark, så er det er en meget bureaukratisk proces, men den er også forholdsvis lige til, fordi man kan gøre alting elektronisk. Så jeg kan bruge det, der hedder e-boks, hvor jeg kan sende en slags mail eller besked til den del af staten, der håndterer juridisk køn og CPR-nummer. Det hedder CPR-registret. Det eneste problem, der var med det, er, at der er en venteperiode, eller det de kalder en refleksionsperiode, i 6 måneder, altså et halvt år. Min besked til de steder og de lande og de regeringer, det er, at det gør ingen skade, at transpersoner kan få lov til at leve som deres autentiske jeg. De eksisterer bare og lever deres eget liv, mens andre lever deres. Så mens det gør ingen forskel for de personer, som ikke er påvirket, så er de personer, altså transkønnede, der er påvirket, så gør det en verdens forskel, og det forbedrer ens livskvalitet så uforståeligt meget. Så min besked kort og godt vil være, tænk på, at forskellige personer skal have lov til at være der, og at det tager ikke noget væk fra dig, at andre personer får lov til at leve deres autentiske liv.